Jeg vil tage dig med til en spændende bygning i Middelfart på Fyn. Velkommen til Middelfart. Jeg ved, at der er en rigtig god erhvervsejendom til salg på Langelandsvej i Middelfart med facade ud mod Jyllandsvej. Jyllandsvej er den vej, man møder, når man drejer af fra motorvejen. Motorvejen blev udvidet fra 4 til 6 spor fra Middelfart til Åby i de kommende år. Så i Middelfart er vi begunstiget af en rigtig god infrastruktur. Men vi står her på pladsen foran Kulturøen, byens kulturhus. Det kulturhus det indeholder både biografer, bibliotek, restaurant, mødesale. Så Middelfart er en by, som syrer af liv hele året igennem. Grunden er en flot facadegrund på 4.026 kvadratmeter tæt på motorvejen. Middelfart er jo en by med rigtig mange gode handelsvirksomheder. De fleste kender jo til Hansen, som har en flot ejendom oppe i motorvejen, og vi kender Urenholdt, som blandt andet leverer en masse af vores fødevarer i frosne fisk. Så har vi også vi har faktisk Danmarks 9. største virksomhed her i Middelfart, der hedder Danpondring, som omsætter for over 50 milliarder kroner. Så der er rigtig mange gode virksomheder. Vi har så også mange små og mellemstore virksomheder, og det vil så gøre, at man kan blive en af de mange her i Middelfart, som får en mindre virksomhed, som vokser så større. Bygningen udgør 813 kvadratmeter inklusiv kælder. Den indeholder kontor og administration, såsom kantine, opholds- og mødelokaler samt garageanlæg. Med 6 aluporte og en lofthøjde fra 3,5 til 5 meter. Jeg ser frem til at møde dig og give dig et besøg på ejendommen.